Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا. Jeg sværger ved de engle, som på voldsom vis flår de vantros sjæle ud af deres kroppe, når de dør. وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا. Og ved de engle, som hurtigt og let trækker de troende sjæle ud af deres kroppe, når de dør. وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا. Og ved de engle, som glider omkring mellem himlen og jorden. السَّابِقَاتِ سَبْقًا. Og ved de engle, der overhaler hurtigst. الْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا. Og ved de engle, som fører Allahs ordre ud i livet. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ. Tænk på den dag, hvor den voldsomme rystelse vil ryste jorden efter englen Israfils første trompetstød i dommedagsbasunen. تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ. Efterfulgt af et trompetstød mere. قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ. Den dag vil nogle hjerter være skrækslagne. أَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ. Og deres blikke vil være nedslagne. يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ. De vil sige, skal vi virkelig efter vores død bringes tilbage til tidligere tilstand? أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. Hvorledes, selvom vi er ormætte knogler? قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ. Og de kommer til at sige, det vil da være at vende tilbage til fortabelse. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ. Sandelig, det der kræves er et enkelt skrig, det vil sige det andet stød i dommedagsbasunen. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. Og så pludselig vil de døde rejse sig, tilbage på jordens overflade, lysvågne, levende efter deres død. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. Er fortællingen om Moses nået dig? إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى. Om den gang, da hans herre kaldte ham i den hellige dal, Tua, og sagde, اذهب إلى فرعون إنه طغى. gå til farao, han har sandelig overtrådt alle Allahs grænser. فقل هل لك إلى أن تزكى. Sig til ham, kunne du ikke tænke dig at blive renset for synd? وأهديك إلى ربك فتخشى. Så vil jeg vise dig vejen til din herre, så du kan blive gudfrygtig. فأراه الآية الكبرى. Derefter viste Moses ham det største tegn. فكذب وعصى. Men faraoen benægtede og var ulydig. ثم أدبر يسعى. Så vendte han ryggen til og gik. فحشر فنادى. Derpå samlede han sit folk sammen og råbte. فقال أنا ربكم الأعلى. Han sagde, jeg er jeres herre, den allerhøjeste. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Men der greb Allah ham og pålagde ham følgerne af det første og det sidste, han sagde. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. I denne fortælling om Moses er der så sandelig en lære for den, som frygter Allah. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Er I virkelig vanskeligere at skabe end himlen, som han byggede? رفع سمكها فسواها. Han opløftede det til hvælv, og så udbredte han det ligeligt. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. Han formørkede dens nat og frembragte dens morgenskær. والأرض بعد ذلك دحاها. Og jorden efter det, den bredte han ud. أخرج منها ماءها ومرعاها. Han frembragte fra den, dens vand og dens græsland.
والجبال أرساها Og bjergene, dem fastgjorde han. متاعا لكم ولأنعامكم Alt dette gjorde han til nytte for jer og jeres kvæg. فإذا جاءت الطامة الكبرى Når så den store, alt overvældende begivenhed indtræder, يوم يتذكر الإنسان ما سعى på den dag, hvor mennesket husker, hvad det altid stræbte efter, وبرزت الجحيم لمن يرى og hvor helvede vil blive gjort åbenbar for den, som ser. فأما من طغى Hvad da den angår, som altid overskred Allahs grænse, وآثر الحياة الدنيا og som foretrak det jordiske liv ved at følge djævelske lyster og begær, فإن الجحيم هي المأوى så sandelig er helvede opholdsstedet, forberedt for ham eller hende. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى Men for den, som frygtede sin herres værdighed, og som forbød sig selv det forbudte begær, فإن الجنة هي المأوى sandelig er haven opholdsstedet, forberedt for ham eller hende. يسألونك عن الساعة أيان مرساها De spørger dig, o Muhammed, om timen, hvornår vil den mon indtræffe? فيم أنت من ذكراها Til hvilken nytte ville kendskabet til dens tid være der? إلى ربك منتهاها Hos din herre alene er dens kendskab. إنما أنت منذر من يخشاها Du er kun en formaner for den, der frygter det. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها Den dag de ser den, vil det være, som varede deres ophold i denne verden kun en enkelt aften eller til næste morgen.